Nej. Hvad er der, Amro? Hej, jeg vil gerne bestille nogle smørbrød. Ja, Til på fredag. nu er det fredag. Ja. Så når du kigger. Hvor mange ting vil du have? Hvor mange skal vi have, Hjalte? Det er 43 stykker. 43. Kan du få din lille, du drikker eller maler, men drikker et stort drik? Store stykker og mellem. Jeg ved ikke, hvad man plejer på. Jeg tror, det er store, vi plejer på. Ja. Store? 20 kroner. Har du noget dem på? Ja, jeg skal have 8 med bøf. Hvor er det bøf, du godt at få akkurat drikker? Ja, Ja. så jeg skal have sådan 8. Ja, Og så 16 med fiskefilet. så er det fedt, ja. Og en med ægrejer, eller 12 med ægrejer. Så vil jeg lege, ja. Ja, ægrejer, ikke? Ja, jeg er jo rej, ja. Og så 3 med dyrlægens natmad. Ja, Og 5 med roast beef. ja. Kan du prøve at sige det igen, så jeg lige ved, at jeg har det rigtigt? Ja, 8 bøf. Ja, Med smager sejn fiskefilet. ja, Og rejer. Rejer. ja, Og 3 dyrlæger med. ja, Og 5 mos bøf. ja, lige præcis. Kan vi få det til klokken 10, eller hvad? Ja, det kan jeg godt. Jeg lukker jeg lever over det, men det er mig, der går på tidligt at lave for dig. Ja, det lyder godt. Ja, og skyld på dit navn. Det er Ole Køj. Ole Kort, ja, det gør jeg. Det er godt. Ja, hej. Nej, godt, ja. Jeg er på. Okay, jeg har noget så.